Jeg skal prøve den her tur her. Woo! Woohoo! Hey allesammen, velkommen til Det er mig, Værtsinger. Jeg er tilbage med noget mere Europa. Og det her spil har jeg glædet mig til at spille noget mere af, fordi jeg synes, det var super fedt den første del. Og jeg ventede på, at den her del kom. Wow, jeg kan blive skudt afsted! Ja, yeah, det virkede præcis som jeg havde håbet, det ville. Jo, en bowlingkugle. Og kan jeg lige få en strike her? Let's go! Puff! Okay, jeg fik kun en. Jeg fik kun en, så det må okay. Nej! Kom den bare lige tilbage igen? Det skal jeg lige prøve igen. Hvad med de her kejler? Hvis I nu smider det. Nej! Så kommer den bare tilbage! Haha, cool! Okay, det var det larmede en lille smule, så det skræmmer mig faktisk lidt. Jeg skal op på den der! For at aktivere den her herop, eller hvad? Eller aktivere noget noget hernede på den her side. Lad os lige se, hvad er der på den her side? Jeg har ikke undersøgt det her med. Åh, der er en lille kassettebånd. Åh, jeg hænger på hovedet lige nu. Whoop. Jeg har ikke undersøgt, hvad der er på den her side nu. Og jeg ved i hvert fald, at jeg kan skyde til sted her, så lad os bare gøre det. Afsted med mig! Åh, der var lige ved at fryge for langt der. Kan jeg bare hoppe ned her? Hvis jeg nu bare hopper ned her. Nej, jeg mistede noget liv. Eller mistede noget maling. For det er det, man gør med det her spil, der mister. Hvad sker der, hvis jeg skubber de her frugter ud over? Kommer de så også igen? Hvor stort skal objektet være, før det er, det kommer ikke. Nej, jeg kan ikke skubbe dem ud over nu. Kan jeg snige mig forbi her? Kan jeg lige sådan snige mig forbi? Nej, jeg tør ikke, jeg sidder bare fast, og så kommer jeg ikke fri nogensinde igen. Vi skal videre i spillet og i dagens gang. Hvad fik jeg aktiveret her til gengæld? Det skal vi lige finde ud af. Og jeg tænkte nok, der garanteret var et kassettebånd et eller andet sted her. Kassettebånd 1 ud af 3. Hvor er det tredje henne? Hvad sker der ved den her knap her? Det er en bro, jeg har aktiveret. Nice! Prøv at se, det er en af de her, de fører ind til Eiffeltårnet. Som jo sprang i luften i første episode. Hvis I ikke kan huske det, eller ikke har set det første episode, så hop lige ind og se den. Det er altså rigtig fedt. Det var fuldstændig sindssygt. Der var ingen anden ting eller mand eller. Nej! Der faldt ned fra Eiffeltårnet. Og så sprang det hele fuldstændig i luften. Sådan der. Jeg skal ikke flyve for langt, men jeg tror lige, jeg skulle til at flyve for langt. Jeg håber ikke, jeg mister for meget maling af at falde ned her. Det gør jeg så heldigvis ikke. Godt, så fik vi aktiveret noget der. Og så prøver vi altså lige at følge den her ledning her. Hvad det er. Og finde ud af, hvad det er, vi fører hen til det her. Jeg kan ikke rigtig hoppe ned på den der platform der. Til gengæld, så kan jeg gå tilbage, fordi jeg vender på hovedet, så hvis jeg hopper ud over der, så falder jeg bare ned på jorden. Bum, ned i Frankrigs gader. Skal jeg flyve derover igen? Virkelig? Jamen, jeg mistede jo liv af at falde ned der. Jeg har ikke lyst til at hoppe ned der. Eller falde ned og miste liv der. Puh! Det er han. Okay, så jeg går ud fra, at jeg muligvis godt kan lave. Ja, det kunne jeg godt. Sådan. Det var fuldstændig meningsløst at miste maling på det der. Så den her bro, den er blevet aktiveret, så vi kan komme herover på den her side. Super godt. Nu, at jeg synes det går super godt. De her puzzles her, de er ikke super svære. De er ikke super svære, og jeg kan godt lide hele det der aspekt i det her spil med at tingene, at der er flere dimensioner, man skal gå på hovedet og sådan noget. Men nu fik vi da i hvert fald aktiveret noget der. Holy moly. Nej. Jeg vil lige være hoppe for langt der. Så skal jeg blive stående i den her, før den virker? Det tror jeg muligvis. Jeg glemmer jo, at man svæver, når den her er aktiveret. Men hvis jeg nu går ind i den, så får jeg fuld maling, ikke? Jo, det gør jeg. Fuld maling til V-man. Mit kæmpe øje og min meget lille mund. Det er lidt højt. Men hvad skete der? Jeg ved faktisk ikke helt, hvad der skete der. Jeg kan samle kasser op nu. Sådan, det er perfekt, for det er det, jeg har ventet på at kunne. Det er det, jeg har ventet på at kunne samle kasser op, simpelthen. Fordi vi skal. Jeg skal den her vej. Jeg skal op til den der, sådan så jeg kan lægge kassen derop. Ej, hvor er det rart, at jeg kan samle ting op nu. Og så kan vi gå den. Jeg skal lige huske at gå. Nogle gange til den her, den er ikke lige så nem at styre. Men det kan være, fordi jeg render rundt med kassen. Der er blevet tændt. Vi har fået tændt den der. Har vi også fået tændt den anden? Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke engang se, om der er nogen af de andre, der er tændt. Men den er i hvert fald blevet tændt, og så aktiveret hen til Eiffeltårnet. Jeg ved ikke. Vi er ved at redde verden. 100p. Vi er ved at redde verden. Vi er med at redde verden. I samarbejde med alle de kære seere. Hvor var det, jeg skulle vent. Det var den her vej. Det var den her vej, jeg skulle. Jeg skulle lige huske, hvor det var, jeg skulle hen. Så hvis vi lige går den her vej, og så rundt her. Nej, vent. Hallo. Tænd igen. Vi skal lige være sikre på, at det er tændt. Og så kan vi lægge en kasse der. Ja. Så bliver kanonen aktiveret. Og den her kanon, den ser kraftig ud. Den ser kraftig ud. Så V-man, han kan ikke engang stille sig oven på den. Jeg tror lige, jeg fik den i masken der. Prøv, hvis jeg nu hopper ned lige her. Sådan der. Så skyd mig.
Hen og tage fat i. Og nu kan jeg interagere med ting. Jeg kan interagere med jeg kan interagere med ting, hvilket betyder, at jeg nu kan... Jeg kan gøre alle mulige ting og sager. Hvor er der... Jeg ved, der er en... Et kassettebånd i nærheden et eller andet sted her. Hvordan får jeg fat på det? Kan jeg gå her? Jeg kan, og jeg får det tredje kassettebånd. Sådan, mand. Der var jeg lige ved at løbe ud over, faktisk. Nogle gange... Ej, jeg kan... Det kilder altså lidt. Ja, jeg har lige smule højt i skræk. Jeg har ikke højt i skræk, decideret, men... Jeg kan mærke sådan, at jeg får sådan kilderen nogle gange, når det er i det her spil. Vi skal lige... Jeg kan følge pilene, jo. Hvis jeg trykker alt for store kort frem, så kan jeg se, hvor det er, jeg skal hen for at følge pilene. Vi skal tilbage igen. Igennem denne dør. Og tilbage til det her map her. Okay, og så skal vi trække det her håndtag, for nu kan vi trække håndtag. Hvordan er ham der nu ser ud? Jeg ved i hvert fald, jeg kan gå over her jo i stedet for. Men hvor er han henne? Hvor blev han? Nå, han er der. Okay. Har jeg fået aktiveret... Jeg tror, jeg får aktiveret alt det, jeg skal aktivere. Men jeg vil lige over på den anden side, og ham der bøllen der. Ham skal vi altså ikke lige lave noget på lader med. Kan jeg lige få lov til at... Hallo, kan jeg ikke... Sådan der. Kom her hen, bølle. Jeg tror, at hvis jeg trækker håndtaget, så dør han. Kom her! Kom her, bølle! Kom her! Kom her, bølle! Ja, kom bro! Han er sur! Han er sur! Han er sur! Ha! Det virkede! Ah, var det godt! Ah, var det godt, jeg er vild med det! Det havde jeg slet ikke set komme, han kom bare... Og så trækker vi bare i håndtaget kronk. Og whoopty-doopty, så han... Du, hvad er nu det her? Hvad betyder det der? Skal jeg... Jeg ved ikke, om det betyder noget. Hvis vi trykker alt, så kan jeg se... Okay, jeg skal videre. Jeg skal simpelthen videre. Det er meget rart, at nogle gange... Hvis man er lidt i tvivl om, hvor man skal hen, skal man bare lige aktivere pigen. Fordi der er i hvert fald nogle ting og sager, jeg ikke har fået aktiveret. Den her er blevet aktiveret til gengæld. Den her, den her lille bro, den var ikke aktiveret før. Og så kan vi lige trække i håndtaget, Kronk. Prøv at, jeg kan slå. Prøv at se. Det er ikke særlig meget, jeg kan slå, men jeg kan slå. Jeg kan skabe skrald op. Og så kan vi lige rydde op her. Fordi, ja, den der kan vi bare skubbe ud og bum. Hvem den der kan vi skubbe til? Det kan vi ikke rigtig skubbe til. Det er jeg ligesom glad for, faktisk. Hvor skal jeg hen? Jeg skal lige se... jeg skal videre. Der er simpelthen åbnet et nyt område, som... Jeg kan komme hen til ved at følge den her sti. For det er den, jeg lige har aktiveret. Jeg skal lige huske, når jeg aktiverer noget, så skal jeg måske lige undersøge, hvad det er, det aktiverer. Der er en parasol der. Nej, parabol. Ikke parasol. Lad os komme videre til det næste område her engang. Yes, yes, yes. Okay. Simpelthen, kan jeg gøre noget her? Kan jeg skubbe det? Ja, jeg kan godt skubbe det. Jeg skubber det. Jeg er stærk mand. Stærk mand, V-man. Jeg kan ikke skubbe det mere. Kan jeg ikke skubbe mere? Hvorfor kan jeg ikke skubbe mere? Hvorfor kan jeg kun skubbe så lidt? Hvad er pointen i, at jeg kan skubbe så lidt? Jeg skal huske. Okay, jeg kunne skubbe meget. Jeg kunne skubbe meget, fandt jeg lige ud af der, så længe jeg højreklikker. Jeg så lige det der tegn, der var deroppe, så kan jeg lidt med mening. Aha, jeg ved, hvad vi skal nu. Jeg har luret den. Det gælder om at skubbe den her firkant herned, og så skal vi lige skubbe den sådan herhen. Jeg kan også flytte den sådan her. Hold da op, fedt nok. Prøv lige at se de der striber, der er på væggen. Det er simpelthen for at hjælpe os, det er 100% sikker på. Det er for... Ej, hallo. For at hjælpe til at fortælle, at... Her skal den altså skubbes ind. Nej, den behøver heller ikke være helt lige. Jeg kan godt finde ud af at gå lidt ved siden af over. Hey, et mål! 100p! Nej, jeg skal have det ind i målet. Hvordan får jeg det ind i målet? Kan jeg ikke sparke til den eller sådan noget? Hvordan får jeg... Jeg skal have den ind i målet. Kan jeg tage fat i den her og løfte den op? Det kan jeg ikke engang. Den her bold. Okay. Det her kommer... Jeg håber ikke, det kommer til at bide med røven. Jeg kan... Hvis jeg lige sparker bolden ud over. Og jeg kan faktisk drible med bolden. Hvad siger jeg dribler? Han dribler, han skyder. Nej, han skyder ikke. Så jeg skal muligvis... have noget... Okay, lad os... Jeg ved ikke, om det er det, jeg skal nu. Lad os prøve at undersøge nogle af de andre ting her. Så der var en knap, man kan trykke på. Jeg kan trykke på for at komme... jeg har glemt den allerede. Hvis jeg holder tab inden, så kan jeg se over det hele for at se, hvad det er for nogle... der gemmer sig kassettebånd der. Det med målet. Hvis jeg scorer ind på målet, så får jeg kassettebåndet simpelthen. Jeg har ingen idé om, hvordan jeg skal klare den egentlig. Så skal jeg muligvis tage nogle papkasser der. Det kan være, at jeg skal flytte papkassen derop, så kan jeg kaste bolden ind i... Nej, for jeg kan ikke hoppe.
Okay, så er der mønster der. Det skal vi muligvis huske. Men først og fremmest... derop skal jeg. Hvordan kommer jeg derop? Det gør jeg ved at løbe på siden af huset, eller hvordan og hvorledes. Yes, det gør jeg. Jeg kan godt se, hvordan jeg kommer derop. Okay. Så... ja, det var sådan set her, jeg står nu. Og så går vi bare på siden her. Skubbe, til dig. Og så kommer vi herop. Fra det herop, der skal vi lige se, hvor mønstret er. Det var hernede under. Så... jeg går ud fra, at det betyder, at det, jeg skal også lige i forhold til øjet orientere mig. Så det skal være sådan der i forhold til, hvor øjet er. Hen, ned, og så ned i hjørnet. Godt. Hvor er øjet? Heroppe. Nu må vi se, om jeg gør det rigtigt. Eller om jeg allerede har glemt det. Og så her. Nej, det var ikke sådan. Det var ikke sådan, de ville have. Måske det omvendt. De skal lyse omvendt. Men er det ikke sådan, jeg har gjort? Nej, det er det ikke. Det kan jeg godt se. Det er ikke sådan, jeg har gjort. Okay, lad os lige slukke nogle af dem her igen. Den skal tændes igen. Og de her to. Sådan der. Så er der strøm. Så er der power to the tingling. Jeg håber ikke, jeg mistede meget liv der. Hvad fik jeg strøm til? Jeg fik strøm til døren. Men jeg kunne altså godt tænke mig at vide, finde ud af, hvordan... okay. Kan jeg trække den her også? Ja, det kan jeg. Jeg skal altså lige prøve at score med den der bold der. Det er vigtigt for mig nu. Det er vigtigt. Jeg ved, jeg kan tage en papkasse her. Men kan jeg overhovedet komme op på de papkasser der? Det tror jeg ikke. Okay, nu prøver jeg altså lige at tage bolden her. Og så se, hvad sker der, hvis jeg går hen til papkasserne. Nå, der røg papkasserne ud. Okay, nu kaster vi altså også lige bolden ud for at se, om den kommer igen. Det kan jo være, det er sådan en magisk bold, ligesom den der bowlingkugle. Det er en magisk bold, simpelthen. Jeg tror, det er et easter egg, hvis jeg havde væltet de der kegler med bowlingkuglen. Muligvis, jeg skal ikke ind i det der. Jeg skal lige have min kassettebånd her. Jeg går ikke uden min kassettebånd. Sådan der. Ja tak. Hvordan kommer jeg ned til det der? Er der en rund kant der? Det er der ingen gang, så jeg kan ikke engang, fordi jeg... nej, jeg ved ikke, hvordan jeg skal klare det med bolden egentlig. Jeg har ingen idé. Jeg tror lige, jeg faldt ud over det. Okay, lad os gå videre til det næste sted. Næste område. Sådan der. Hvor er vi hen nu? Jeg kan se kassettebånd der. Der er en bølle derhen. Der er en bølle. Ham skal vi lige være opmærksom på. Jeg håber ikke, han løber hurtigere end mig. Han har ikke opdaget mig. Kan jeg lige komme hen på den her skydeelevator her? Skyd mig op. Bevæger den sig ikke lige før? Og jeg tror, den bevæger sig lige før. Det gør den ikke. Nå, det er kun, når han står på den. Okay, jeg gemmer mig lige her bag bussen. Han har ikke opdaget mig. Han har stadig ikke opdaget mig. Han er en grim bølle. Han har opdaget mig. Bøllen har opdaget mig. Bøllen har ikke opdaget. Han kan ikke se mig. Men han kan godt se igennem buske, ser det vist ud til. Okay, når han stiller sig hen på den der. Så løber vi. Nej, han skal blive stående på den. Nej. Okay, så næste gang han går forbi, så løber vi. Gemmer os. Hello, bølle. Bølle. Er det sådan, vi skal lokke ham hen til nogle forskellige steder her? Jeg kan bare slå ham. Jeg kan bare lige give ham en lille dask. Sådan. Så. Yes. Perfekt. Haha. Bølle, du finder mig aldrig. Sådan der, det aktiverer den derovre. Okay, den aktiverer op og ned heldigvis. Kan jeg få lov til at komme ned på behørig vis? Hvem siger egentlig det? Er der overhovedet nogensinde nogen i Danmark, der bruger det ord mere? På behørig vis. Kan jeg se den der, vi har aktiveret i forvejen, om den lyser? Ja, ham der, han stiller sig op på elevatoren her. Tak. Du er en god elevator. Helt ærligt. Kan du ikke lige lade være med... ja, så. Løb hen til mig. Nu er der bølle. Nu er der bøllebank, siger han. Der er bøllebank, hvilket betyder... hvad, har du tænkt dig at komme ind og give mig bøllebank, eller hvad? Åbenbart ikke. Okay, nu stiller jeg mig lige sådan, så han lige akkurat ikke kan se mig. 100% ikke kan se mig. Og så går han ned. Det er godt. Det er jeg glad for. Har han opdaget mig nu? Han er stadig ikke opdaget mig. Aha, han er blind. Han virker også lidt dum. Jeg bad faktisk sidste episode om, I skulle give et navn til ham her. Jeg har fuldstændig glemt det. Men til gengæld, så synes jeg, bøllen, han skal have et navn. De skal have mange navne til de forskellige bøller. Nej, jeg skulle have taget papkassen med. Okay, men det kan jeg lige... uden at miste... nej, det kan jeg ikke. Det kunne jeg ikke. Nu skal jeg bruge tid på at vente på, at han kommer tilbage igen.
Han er så langsom. Bøllemand Bob, mand. Kom så. Ham her, han hedder Bob. Bob. Der er han. Han er stået på den der. Sådan. Nej, jeg er for langsom. Nej, jeg er for langsom. Så skal jeg bare vente igen. Ej, jeg vidste, jeg skulle have taget den anden papkasse med. Det var ikke for sjovt, den papkasse var der vel? Er der nogle andre papkasser i nærheden? Der er ikke engang nogen andre papkasser i nærheden. Kom så. Kom, kan du ikke gå din patrulje lidt hurtigere? Hvem er de overhovedet? Hvad er det for nogen, der går og går på bøllepatrulje? Åh, jeg skal lige huske. Sådan der. Bøllepatrulje. Hvad er det for noget? Åh. Jeg har mistet liv. Jeg har mistet maling. Jeg har mistet noget toppen af mit øje. Jeg kunne lige se lidt af øjet og toppen af øjet. Sådan der. Flyt dig. Gå væk med dig. Gå væk med dig, bølle. Okay, jeg er klar. Til den her elevator. Op. Season før mig op. Det er der ikke noget, der hedder. Sådan der. Nu er den der så aktiveret. Øj. Det bliver svært nu. Det bliver svært nu. Og der skal vi have en papkasse mere. Nej. Så skal jeg have en papkassen derovre fra. Nej, nu gør jeg det der igen. Nej. Hey. Nej. Nope. Okay, bøllen ham. Han var lige ved at blive edderspenderende tosset der. Jeg skal have den her papkasse her. Så når han er der, så skal jeg løbe hen. Sådan der. Nej. Jeg mister ikke meget maling på det her. Så løber vi hen bag ham. Kan jeg nå det? Det kan jeg ikke. Kom nu ned igen. Ned igen, inden bøllen over. Nøj! Han kan se mig. Vi bliver nødt til at vente på, at han går tilbage, for jeg er sikker på, at jeg bliver nødt til... Ja, jeg skal derhen forbi. Jeg kan godt lide konceptet i, at de bøller, der er her med i spillet egentlig. Synes, det er nogle gode bøller. De er lidt uhyggelige, uden at være for uhyggelige. Men det er sådan nogle store bøffede bøller, hvis I spørger mig. Vel at mærke. Og så kan jeg lige lave en bro her. Nå, okay, jeg skulle ikke engang bruge den. Papkassen der. Men fint nok. Nu har vi i hvert fald klaret den her. Vi har fået et kassettebånd. Eller vi har ikke klaret den, vi har i hvert fald fået et kassettebånd der. Og så kan vi trække det her håndtag. Hvordan aktiverer man den der derovre? Nå, men jeg kan i hvert fald komme videre, hvis I vil. Og jeg skal lige se, er der nogle kanter og sådan noget, jeg kan gå på her. Og ja, hvis jeg fjerner den her, så kan jeg jo... Eller hvad? Er der så en noget kant, jeg kan gå på? Overhovedet ikke. Men til gengæld, så er det et lille hul der, kan jeg se. Og jeg kan... Vent, kan jeg bruge de her spraydåsmalerne til at spraye ting? Nej, det ved jeg ikke. Jeg skal lige se, om der er noget andet. Ja, bøllen, du har opdaget mig. Jeg kan godt se, du har opdaget mig. Ja, du er sur. Du er sur og mobset. Vent, kan han tage elevator? Næh, han er for tyk til elevator. Han er alt for stor og tyk til elevator. Ind i den her. Hamsterkugler. Eller det er ikke hamsterkugler, men sådan nogle hamsterdimser. De her malerbøtter, de burde altså give mig liv, hvis I spørger mig. Altså, helt ærligt, hvis jeg nu giver mig selv maling, så det burde da. Sådan, ud med den. Ud med dem, de malerbøtter der. Hvor skal... Nå, okay, den kom igen. Den kom igen. Men det, hvis jeg nu samler dem alle sammen, får jeg så en eller anden bonus eller sådan noget. Nu samler alle malerbøtterne. Bum! Malerbøtterne er så... måske skal jeg kaste den ned på et eller andet. Måske skal jeg tage en malerbøt her. Og slippe den her. Nej! Nej! Okay, jeg er døde. Jeg har fået maling. Men har jeg fået maling på mig? Jeg tror muligvis, jeg har fået maling på mig. Men så hvis jeg går for langt... Så det der... Kan I se det der, hvor der er sådan noget glimmer noget? Det betyder, at jeg falder. Hvis det er. Men... Det var rigtigt det med, at jeg skulle bruge malerbøllerne. Malerbøllerne. Så god er jeg med en mand, altså. Det ved han lige. Lad os lige smide nogle malerbøtter hernede. Hvad sker der så? Så kommer der maling hele vejen. Vent, hvor er den hen? Derovre. Så det er puzzle. Det er puzzle, jeg skal finde ud af, hvad jeg skal gøre her. Okay, jeg aktiverer lige den her. Det gør den der vej. Det gør jeg gider ikke. Den der skal vi ikke rykke rundt på. Jo. Det vil jeg faktisk gerne. Det vil jeg faktisk gerne. Fordi hvis vi lige aktiverer den her. Sådan her. Det er altså noget af en puzzle, vi har her. Sådan der. Ned i med dig. Lige ned med dig. Hvad nu hvis det er mig, der skyder ned i? Så der ryger den derhen. Pup. Aktiverer der. Vi får snart åbnet sådan en. Lige snart vi har fået gjort den her. Okay. Og hvis jeg lige slår den der tilbage igen. Yes.
Og så er der en ting, jeg kan se, den her fører herhen. Og vender rundt på den der. Men hvor fører den fra? What? Hvad? Så er den på dem alle sammen? Og den er simpelthen på dem alle sammen, så hvis jeg er hurtig... Okay, så jeg skal time det. Jeg skal time det. Mere maling ned i. Så lige snart den er forbi den første. Nej, det var for tidligt. Det var for tidligt. Mere maling. Mere maling. Sådan der. Så ryger den igennem den der, og så rammer den derover. Boom! Ja, yeah, så er der en til, der er aktiveret. Okay, så... Hvad ellers aktiverer den her? Så den fører... okay. Så hvis den rører forbi den der den her gang. Nu vil jeg have en... Nej, jeg vil ikke have blå. Vi har taget blå. Vi skal have rød den her gang. Nu kommer jeg til at spille den blå ud over. Det er okay, det kommer igen. Så skal den skal forbi den der. Den skal forbi den der. Og den der. Og når den er der, så kan jeg aktivere den. Og så ryger den derhen. Bum! Har jeg fået aktiveret dem næsten alle tre. Okay, så den aller sidste, det er den derhenne. Hvorfor blev den ikke aktiveret før egentlig? Smider den blå ned i her, så ryger den herhen. Og så der. Og så ryger den op der. Og der. Og så burde den vel... Nej, burde den ikke ryge derhen. Hvad nu stemmer selv? Hvor er vi... Det jeg skal prøve den her tur her. Woo! Woohoo! Wow! Okay, den her tur var meget længere, end jeg lige regnede med. Hey, det virkede! Nej, jeg skulle have taget en malerdås med! Okay. Der er måske noget... Måske er der noget heroppe, hvis vi er heldige. Der er nogle malerbøtter lige der. Sådan. Godt. jeg skulle lige til at sige, det var lidt dumt, hvis der ikke var nogen malerbøtter her. Men pas på, der er det der glatte noget der. Så hvis vi smider den her... Bada bing, bada boom. Så er hele verden... I svævemode. Og okay, hvis jeg er god, så kan jeg svæve hele vejen derovre. Det kunne jeg ikke! Det kunne jeg ikke! Hjælp! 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 Jeg dør! Okay, jeg prøvede i hvert fald, men jeg tror ikke... Okay, jeg må lige... Jeg falder lige ned her. Vi ses! Ja, der. Så kommer jeg tilbage. Men jeg kan godt svæve herfra, ikke også? Ja, det kan jeg godt. Jeg kan godt svæve herfra. Så skal vi altså lige herhen. Vi får fuld maling. Heldigvis da. Når vi kommer herind i. Og så har vi klaret endnu en. Jeg tror, vi har fået unlocket endnu et område. Eller har fået oplyst endnu et område. Og det larmer. Boom. Endnu en stjerne on. Og jeg kan sparke til ting nu. Jeg kan sparke til bolden, når vi kommer tilbage. Det bliver godt, det her. Ja. Ja. Ja, jeg kan sparke til ting. Var det godt, det her. Ej, hvor det godt. Det bliver bedre og bedre, det her spil. Det bliver simpelthen bedre og bedre. Åh, jeg skal sparke til mere maling. Øj, er jeg stadig med maling der? Mere maling. Øj, hvor det godt. Hvor er det godt, det her. Okay, vi skal tilbage nu, men... Den her episode er næsten ved at være... til vejs ende. Først skal vi lige herhen. Og så skal vi have sparket op her. Sådan der. Det virkede faktisk. Super godt. Og jeg har maling ud. Der er maling ud over det hele. Skip pyt med det. Det er der nogle andre, der fjerner på et eller andet tidspunkt. Måske. Kan jeg sparke ting i hovedet på ham her? Kan jeg sparke ham? Spørgsmålet er, om jeg kan sparke ham. Men prøv at høre. Vi skal afsted. Vi skal tilbage til det område, hvor vi var før. Ham og jeg kan alligevel ikke komme herop. Og så skal vi have klaret nogle forskellige ting og sager. Jeg har nu en bold, jeg kan sparke til. Bum. Som gør, at jeg kan komme herover for det her kassettebånd. Det er nu. Alting er nu meget, meget bedre end ordentligt. Men tusind tak, fordi I er tilbage i anden episode her i Europa. Hvis I meget gerne vil se tredje episode, så husk altid at give det et like. Også hvis det er, I godt kunne lide den her episode. Hvis I godt kan lide spillet, så altså giv det et kæmpe, kæmpe like. Og prøv at se mit store, flotte smil her, mit kæmpe øje. Jeg er værsinger. Jeg siger tusind tak, fordi I er med den her gang. Hvis I ikke allerede subscribe, så husk at gøre det. Og vi ses igen i næste video. På gensyn alle sammen. Hej hej.